Du er leder her i Ure, skråstreg, Bolderslev, ikke? Du er leder begge sted for begge. Er det korrekt? Jamen, det er korrekt. Jeg er afdelingsleder for begge asylcenter her i Ure og Bolderslev. Hvordan kom det sådan, det er det rent personligt, hvordan kom det pludselig, at du har lyst til det her? Jamen, det er egentlig en lang historie, men den kort version af det er sådan set, at jeg arbejder i et konsulenthus, og det der daglige ledelse, det savnede jeg simpelthen, så sprang jeg herover og fik stillingen. Og det her, det er jo hands-on ledelse hele tiden. Det er, hvor man tror om morgenen, man skal lave, så det er man ikke engang kommet i gang med endnu. Vi troede også en hel masse, vi skulle have lavet her til morgen, men det er vi ikke kommet i gang med endnu. Der kommer sådan mange ad hoc opgaver. Ja, blandt andet som jeg, der lige kom ind ad døren. Så det er sjovt nok. Ja. Jeg skal lige af hensyn til seerne. Hvad er det, der sker her i Ure, så modsat Bolderslev? Det er vel det samme, ikke? Jamen, det er det samme. Det er et asylcenter, hvor borgerne, eller hvad skal man sige, dem, der søger asyl i Danmark, opholder sig, så længe deres sag bliver behandlet. Det kan så være til et interview, som de skal til i Sandholm eller i Sønderborg, der har det i Udlændingsstyrelsen, når de lavet et midlertidigt kontor. Så længe deres sag er under behandling, så opholder de sig på et asylcenter som sådan. Og det er der, de så bor under tag og lever under de forskellige vilkår, der nu er på de enkelte steder. Man kan sige, at Bolderslev, det er jo fantastisk godt indrettet. Det er et gammelt plejehjem som sådan, eller alderboliger. Det her, det er en gammel ungdomsskole, som også har sin fordel. Den er så stået hen i et par år nu her, men så inden den er sådan er blevet rigtig godt varmet op, og hvad ved jeg. Men den har nogle fordele. Den har nogle fællesarealer, som I har filmet. Den har en gymnastiksal, og hvad ved jeg. Så der er mange gode fordele i selve den her, også placeringsmæssigt, kan man sige. Så det er ret godt. Ja, for Bolderslev, som du sagde, det var ældrecenter, og det her, det er så en efterskole, tidligere efterskole. Ja. Hvordan den passer sådan fint til sådan noget med værelser og det hele, de er gode nok? Jamen altså, det værelser, om de er gode nok, det er jo svært at vurdere, for hvis lige snart man skal bo op til flere mennesker på et lille sted, så vil man jo altid gerne have mere plads, og man vil også gerne have egen bad og toilet og så videre. Det har de ikke her. Her er det fælles arealer med fælles bad og fælles toilet til nogen. Men vi kan tilbyde nogle familierum, hvor de så kan bo sammen. Og ellers er det 2, 3 og 4 indkvarteret på de enkelte steder. Det er ikke således, at de sover 12-mandsstuer, som de gør nogle steder, eller fællessal, store fællessal, som de for eksempel gør i Haderslev. Det her, det er 2, 3 og 4-mandsstuer, hvor en familie det kan leve. Nu siger du familie, altså de primære, det er vel, at det er fortrinsvis enkelt personer af flygtninge, der er kommet her, men der er også nogle familier så iblandt. Ja, det ser ud til, at det er mest hovedsageligt mindre, der er kommet herop, i hvert fald fra Syrien, kan vi sige. Hvis vi tager for eksempel Bolderslev, så er det hovedsageligt fra Syrien og hovedsageligt mindre, eller det er alene mindre, der er derovre. Tager vi for eksempel her, så er det også nogle familier, der er kommet hertil, men overvejende er det også mindre her, men det er også nogle familier blandt, og nogle enlige kvinder er det også. Så. Hvordan, nu siger du i Bolderslev, det er kun mænd. Er det en grund til det, at I prøver at dele dem op på den måde, eller er det et tilfælde? Det var dig, der sagde kun mænd. Jeg siger alene. Ja. Undskyld, i situationstegn. Ja. Det kommer jo an på boligprogrammet, som er det enkelte sted. Det kan også justeres samtidig, fordi det er jo ikke altid heldigt at have, hvad skal man sige, et hold kvinder blandt 40-50 mænd, hvis det ikke kan afsondres fra hinanden. Så det er bygningsmassen, der også gør, hvad man kan få ind. Og så kan vi lægge ind i så et bookingsystem, hvad vi har af muligheder her det enkelte sted. Sådan er det. Hvordan er det med hensyn? Det er forskellige, kunne vi høre på dine ansatte derovre, at det er forskellige, også altså forskellige religiøse baggrund. Er det noget problem? Altså generelt er det ikke nogen problem her. Altså, det er jo ikke sådan til det udbredt grad af religion, de fører her. Hvis de fører den, så ser vi det ofte, at det er meget tilbagetrukken og meget på deres egne felter i forhold til deres privatområde. Vi ser ikke, at det er et problem på nogen som helst måde. Og hvis vi oplever det heller ikke, slet ikke, så tværtimod, så kan vi gøre lidt grin med hinanden på den front. Så. Jeg tror, at de holder det meget for dem selv og på de private vægge inde hos dem selv, så det er ikke det er sådan, at de
udøve deres religion udadtil, som vi ser det. Og vi oplever det heller ikke som et problem på nogen som helst måde, og har heller ikke hørt om det. Så det er ligesom alle andre. Altså. Har du som leder af det her, har du før haft arbejde med udlændinge og flygtninge, eller hvordan er det? Ja, det har jeg. Jeg har før været kommunal ansat i en lille kommune inden kommunalsamling, og der havde vi også med flygtninge og integrationsområdet at gøre. Og der var jeg også leder og chef for, og det var også meget positivt. Det er jo således, at man egentlig kan sige, at det er egentlig mange, der har en mening om det at være flygtninge og indvandrere, men det er få, der har en reel oplevelse direkte. Så derfor, det er jo egentlig via de her medier, mange af tingene er blevet bort hen til at være negativt. Selvfølgelig kan man, ligesom en almindelig dansker, også kan have nogle uheldige episoder. Det har vi alle sammen. Det kan en udlænding også have, men det er medierne, der simpelthen en gang imellem, vil jeg sige, jeg vil ikke at piske det op, men i hvert fald laver en vinkel på, som vi andre ikke kan genkende efterfølgende. Men man kan også sige, for mange medier, det er mere interessant noget, der er lidt atypisk, frem for det er noget, der er typisk, at det er stille og roligt. Så det, du siger reelt, det er, at langt, langt de fleste, de opfører sig ordentligt og anstændigt. Og en enkelt gang kan vi læse på forsiden af Ekstra Bladet og andre, at det så er nogen, der skærer ud. Men det sker jo også, som du siger, for danskere. Jamen altså, generelt er det positivt, det skal jeg med det samme sige. Og sådan er det jo vel bare desværre i den presse, vi har i Danmark, at det gode og det jævne og de fantastisk gode ting, de ser længe varer, men det er kun der, hvor man næsten er helt ude i tårne og uden for almindelig normsæt, at det først begynder at sælge aviser og sælge hvad ved jeg. Så inden, så længe man egentlig gebærer sig flot her i samfundet osv., så er det jo ingen historie, så er det jo næsten Det vi kunne opleve, det var, da vi kom, at der holder tre håndværkerbiler derude. Det er så noget, det skorter, eller der lægges også noget i den skål, der hedder håndværker og så videre, når man kommer sådan et sted her, hvor der skal oprettes et nyt flygtningecenter. Jamen altså et nyt asylcenter som sådan, når man skal etablere det, så er det jo nogle etableringsomkostninger ved det. Tit ofte er det jo nogle tilbygninger, det skal være. Det er noget, der har været lagt hen i mange år her. Det er en skole efter skole, det har stået hen i nogle år. Der er noget strøm, der skal etableres igen, vedligeholdes. Det er noget, vi i øjeblikket har vi nogle VVS-folk her også. Altså, vi har et problem med et stort gasfyr, som også er ved at stå af. Og vi har alle entreprenører, der lige holder i gården også, kan jeg se. Vi har ført over en container, hvor naboen, som er vognmand, tømmer hver 14 dage. Vi har en købmand, som kommer her næsten hver dag og sælge ud af et sortiment, som han har fået tilpasset til den kundegruppe, der er her. Og der er næsten kødannelser ved den butik. Det er der nok ikke mange butikker, der er i dag i de små lokale samfund. Men her der kan jeg da i hvert fald fortælle, at der er kødannelser for at komme til at handle. Er det købmanden fra Bollesle? Det er købmanden fra Bollesle, ja. Det er ikke engang løgn. Han har fået sin egen bolseforretning her. Jamen, held og lykke med dig. Det var hyggeligt at snakke med dig. Og så pøj, pøj fremover. Jo, tak for det. Og god jul. Tak lige imod. Please tell me your name. My name is Burhan. Let me hear. What's happened in your country that you have come here? Yes, my country is a little bit in a political problem that the people are going out, so most of them, there is political tension that they're going from my country. Where are you from? I'm from Ethiopia. How many people is from your country? Here? I'm living alone here. You're alone here? Yes, yeah, but so many people live there because of I'm Somali Ethiopian. You have family in your country now? No, yes, I have a family country, my father and my mother that I left for them. You are working they are coming here to you? Yes, we have a shop there that we are working for us in my country.
small shop, yeah. What do you say to be here? It's nice here in Denmark. In Denmark, it is nice because of it is Scandinavian, because of it fulfills the basic the basic that they accept the refugees, everything aspect of life, security. If they have the people already have education, they will start education. And this country is a developed country and prosperity, and the people, if they have education, they have talent, they would work in here. So we would like to do what the effort what we can. So we not come here to take a minute. So in order to get the peace and to develop ourselves, that's why we came in here. You would like to be here? Yes, I like you to be here. If they accept my asylum, yes. Yes. Have you any family here with you? No family. No family here with me. Okay. But family in your own country. Yes. Yeah. Family in my own country. Yeah. When you stay here, how long time you don't know how long time you stay here? And I came here in October, and I don't know how many months it will take my process. In October you come here? Yes, in October 2014. Yes. I came here. And you don't know what happened now? I don't know what happened now because of my first interview I have in January. So every decision depends on the immigration service. So you like to be here in Denmark, you say, but you like very much to come home again when you can, when it's democratic. Yes, when it changed the political tensions and the country is democratic like Denmark and like developed countries, all the people they will be back. You like to learn Danish? Yes, I would like to learn Danish because I know some basic Danish like Fehildu, Jaihela, Bruhan. Yeah. My name is Bruhan. And all the numbers I know that when I go to the supermarket, that can I buy everything. Have you, do you know what moin betyder? Moin? Moin? Moin, yes. Morning? No, it's the same when you say hi here in Sønderjylland, here in this south Jutland. Because of I live here in the east. When you go out, you say, see a good friend, hi, and you say, and you can also say moin. Moin, I also say moin. Hey. Yes, So it is good language, but they told me it's not easy like Italian language and Swedish language, a little bit difficult. So if the person knows before English, maybe it will take easier to learn the language, because of it's must to learn the language because of it's the key of the country.